Jeg tror, det handler... for lidt at starte forfra på en eller anden måde, jeg havde meget sådan en ting, da jeg var mindre i 90'erne, eller sådan med hele MTV-æren, at det var der, hvor der var musikvideoer, og så optog jeg altid musikvideoer ned på VHS. Så jeg havde sådan 5-6 VHS'er bare altså fyldt med musikvideoer fra MTV, ikke? Og der kan jeg huske, at en af dem, som bare altid har resoneret ind i mig, det er Daft Punk's Around the World. Som jeg på en eller anden måde bare sad, og nu kan jeg ikke huske, hvornår den kom ud. Men det var sådan noget 97, fuck det. Men jeg kan bare huske, at jeg så den om og om igen, eller sådan, fordi den var så simpel på en eller anden måde. Men samtidig ret syret med de der høje mennesker, der render rundt, og sådan den der dans, og sådan, altså det var meget sådan helt vildt simpelt, men stadig meget kunstnerisk, og sådan ikke rigtig set før. Og jeg tror, for at så putte os selv ned i det, så tror jeg lidt, det er den vej, vi også går selv, altså det der med, at vi kan godt lide det simple, og vi kan godt lide, at ting er lidt syrede, at der bliver på en eller anden måde rykket ved nogle grænser, og så er vi også, eller sådan, jeg specielt personligt begyndt at danse ret meget til vores egen musik, når vi spiller live. Okay. Fordi at, jeg skulle lige til at sige, at jeg har altid været en dansemus, men det var, eller sådan, jeg tror bare, eller sådan, jeg skulle altid, jeg kan godt lide bevægelse på den måde. Og det tror jeg også, eller sådan, det kan man godt mærke i vores musik på den måde. Også visuelt, at der simpelthen er en ret sådan syret bevægelse i det. Jeg ved ikke, om du vil tage lidt over her. Jo, altså jeg tror ikke, det er ikke for mig, sådan, altså har jeg sådan en klar visuel identitet i forhold til, at vi sådan dresser op i suits eller et eller andet, eller kun har rødt og hvidt tøj på eller sådan noget. Det er ikke så meget sådan vores egen person, men mere sådan for eksempel i forhold til musikvideoer. Vi giver sådan bare sådan helt grundlæggende, hvilke farver der er, om de er meget mørke eller lyse, eller altså det er tit, at det gør ret meget for sådan, hvordan man lytter til nummer også, altså når man ser en musikvideo til nummer, eller sådan, det kan helt klart godt ændre det, eller at man måske får nogle nye tanker om nummeret, eller sådan hører det på en anden måde, når man får det, ligesom visuelle ting, så ligesom at bakke det op, men det er tit, at de to ting sådan, ja, bekræfter hinanden lidt, eller sådan giver nogle nye sådan, perspektiver, der gør sig. Det er også tit, hvis man tager et billede af bands eller et eller andet, så hører musikken, og så, nå, det er noget helt andet, eller sådan, nå, okay, så ser man det på en anden måde, eller sådan, ja, tror lidt det, ja. men det er også tit, altså for eksempel, når man bruger, at der er mange synthesizers, som er meget gode til at skabe en eller anden sådan bestemt stemning, eller sådan i forhold til, eller okay, det gælder de fleste instrumenter selvfølgelig, men det er tit, at ligesom, det er ligesom der, det starter, altså musikken i hvert fald, og så giver det en eller anden sådan retning på det for os. For det er tit fra musik til det visuelle, end det er den anden vej rundt, vil jeg sige. Mm. Ja. Det er også mest bare sådan, altså film. Altså, ja. Hvis man ser nogle film, som bare, hvis det kan være en fed scene eller et eller andet, som et stop og sådan lige tager billedet af det eller sådan et eller andet. Eller det er tit der, jeg sådan, tænker meget over det i hvert fald. Eller sådan lidt per automatik, jeg kommer til at tænke over lidt sådan nogle ting, som faktisk ikke har så meget med musikken at gøre. Men, altså i hvert fald mest en film eller billeder, det er ikke så meget sådan kunst eller malerier på den måde, tror jeg. Det er meget, nej, eller sådan for mig, eller sådan, jeg tror, eller det er lidt bredere for mig der, eller sådan, jeg er, altså kan sgu godt lide at være kulturel og tage på museer og tjekke ting ud, og men jeg tror helt klart, at Anders er ret i det der med, at det er primært sådan, det er film og serie, eller sådan, vi havde på et tidspunkt, hvor vi spillede live, hvor at sådan, jeg havde lige set den der Neon Demon
hvor der er sådan en scene, hvor det bare sådan er et rødt strobelys, der kører ret langsomt, og så er der bare sådan en synthesizer sådan woop oveni, eller sådan, og det var egentlig det, der gav mig ideen til måden, vi startede koncerterne på, at det sådan var den måde. Så på den måde, det er meget sådan konkret, hvad hedder det, sådan inspiration derinde. Så ja, helt klart film. Jeg tror også, vi er meget gode til sådan det der med at tage det lidt, som det kommer, eller sådan, fordi det, indtil videre har det kommet virkelig sådan naturligt. Altså de videoer, vi har lavet til vores single og de sådan interlude videoer, eller sådan, vi var sammen med nogle af vores venner, som havde lyst til at lave det for os. Det var fucking nice, og sådan, og da vi var på sættet, sådan, så var det, eller sådan, der var bare virkelig en god stemning af, at sådan, man bare bød ind med ting, og sådan, og det kom helt vildt naturligt til lige pludselig, hvilken stemning videoen skulle have, uden at det var tænkt så meget over før. Så jeg tror sgu bare, at det er jo det, musik kan, det er jo bare, at det kan ligesom kridte en bane op til, at man bare faktisk skal gå ned ad den, ikke? Så der er ikke noget sådan, det er ikke sådan meget sådan konceptagtigt tænkt på den måde. Det er mere bare at finde følelsen frem i det nummer, vi nu skrev, og så gå videre med det.